Hej alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til en ny video inde på Cashopia. Det er længe siden jeg har sagt det, og det er simpelthen fordi, at jeg har haft rigtig mange projekter, hvilket jeg også har sagt i min video inde fra prison. Så, jeg har haft rigtig mange projekter, og der er to her. Lidt ned for den der. Og det er... Det er primært Cashopie UHC, som det har haft som projekt. Plus at jeg har også lavet en masse andre ting, såsom at være i skole og så videre, ikke? Så der er rigtig mange ting, som der har været som der har taget over. Plus jeg har også været til NPF, og der er mange ting, lad os bare sige det sådan. Og nu sidder vi inde på Cashopie igen. Og I kan se, at jeg har fået et nyt skin. Det er ikke rigtigt et nyt skin, jeg har bare lavet det lidt om. Det er sådan en spøgelseskin, hvis I ikke ser mine prison episoder. Så har jeg fået lavet sådan et Halloween skin-agtigt noget. Så det har jeg fået lavet. Og I tænker nok, hvor fanden er det, du er på vej hen lige nu? Og det er faktisk et godt spørgsmål. Fordi det får vi at se lige om lidt. Okay, den her, den er korrupt. Wow, har de ikke engang fået lavet sådan en? Så man skal både trykke på den der og den her. Fair nok, det må jeg lige sige til dem, at de skal få repareret. Men ja, I kan se herude mod, der er der en vej ned her. Og lad os prøve at gå ned ad den, fordi jeg er nemlig gået i gang med et kæmpe projekt hernede. Og nu tænker jeg nok, hvad fanden er det for et projekt, du har lavet i Nether? Og det kan jeg svare jer på lige om lidt, vi skal bare lige kigge lidt væk. Se, der er nemlig sådan et her Nether Fortress. Oj. Et Nether Fortress. Der er mange her. GG. Lad os lige hurtigt slagte alle dem her. Og så skruer vi lidt ned igen. Jeg håbede virkelig på, at vi kunne få et hoved lige her. Jeg mangler nemlig kun et, så kan vi få en beacon mere. Så det kunne have været rigtig, rigtig dejligt. Hvorfor er der så mange af alt det her? Hvad sker der lige for det? Ja, vi må lige, I må lige vente et par minutter, fordi at, det her det kommer til at tage lidt tid, åbenbart. Det var lidt uforberedt, det hele, med alle de her mobs her. Men vi må ikke, vi får det klaret ret hurtigt. Sådan der. Smukt. Okay, så. Det jeg gerne vil vise jer, det er det herovre. Fordi at hele det her Nether Fortress her, det er jeg gået i gang med at gøre helt fladt. Så alt det her, det skal være platform. Og så skal platformen, den skal gå hele vejen. Nu prøver jeg lige hurtigt at vise det, fordi at I kan se, jeg er gået lidt godt i gang her. Men ja, alt det her, det skal også være platform. Så alt det her, det skal være helt fladt. Og det her heroppe, det skal ryddes. Sådan der. Væk med det. Det hele, det skal væk. Og så skal vi have en stor platform. Så også alt det der, det skal væk. Derudover der tror jeg ikke så meget. Måske en lille smule. Men ja, vi skal have en kæmpe stor platform her. Og I tænker nok, hvorfor fanden skal du det, Jydex? Og det kan jeg svare på. Vi skal nemlig lave en wither farm. Og måden vi gør det på, det bliver ikke en automatisk en. Det bliver en bedre en end den vi har i forvejen. Men den bliver ikke helt automatisk. Det jeg skal have gjort, det er, nu synes jeg lyden er meget lav lige pludselig. Sådan der. Det jeg skal have gjort, det er, at vi laver den her store platform her. Og så gør man det på den måde, at vi laver en minecart helt op i luften. Helt op i luften, som kører rundt fra hjørne til hjørne. Jeg tænker heroverfra, og så kører den derover, og så kører den det derover, og så kører den derover. Måske lidt zigzag imellem. Hele vejen igennem heroppe ovenpå, og så kører den ned igen, fordi at så er det nemlig, at... At den her, nu skal jeg lige have nakket dem her. Dammit. Sådan der. Så er det nemlig, at der spawner en masse mobs. Altså de her wither skeletons. Og grunden til, at de spawner ved, at man kører rundt derop, det er fordi, at det, så er det kun det her, der bliver loaded. Men I tænker jo nok, alt det andet, det bliver også loaded. Ja, det skal slappes af. Så der skal være en masse slaps over det hele, sådan, så der ikke kan spawne noget. Det vil sige, heroppe, der skal for eksempel være slaps hele vejen. Over det hele, alt det her, der skal bare være slaps. Ikke hernede. Måske lidt, men der skal bare være slaps, sådan så der ikke kan spawne noget. Og det bliver et rigtig, rigtig stort arbejde, det ved jeg. Det kommer til at tage rigtig, rigtig lang tid. Men det kommer også til at blive det værd, når vi får sådan... Når vi får rigtig, rigtig mange af de her wither skulls i...
i minuttet, eller hvad man kan sige. Vi kommer i hvert fald til at få et godt resultat ud af det. Og jeg kommer til at sidde på serveren med 1000 beacons. Det bliver lækkert. Og så overvejer jeg lidt, fordi at Mikkel han var jo med. Det ved jeg ikke, om I ved, men Mikkel han var med lidt på min livestream, hvor jeg byggede lidt herinde. Der var han med lidt, og hvad havde det? Han tænkte lidt på, om man kunne lave en shop. Hvis han var med for eksempel meget af tiden, så kunne man måske lave en shop. Og det kunne godt være, at vi skulle sætte sådan en shop op med det her, med de her Witherskulls noget. Det kunne godt være. Det kunne godt være, at vi skulle gøre det. Men det ved jeg ikke helt endnu. Så planen er egentlig bare, vi skal have lavet en masse af alt det her. Og jeg kommer ikke til at have nogen timelapse. Det kan jeg lige så godt sige. Der kommer ikke til at være nogen timelapse, fordi det her det kommer til at tage 100 år at lave. Og det er et stort projekt, som jeg går og arbejder på. Men jeg synes nu, det er meget sjovt egentlig. Så ja, det her det er egentlig, hvad der kommer til at ske. Rigtig, rigtig, altså noget man kommer til at lave, noget som vi kommer til at lave i rigtig, rigtig lang tid. Som I kan se, så tager det lang tid. Jeg er gået lidt i gang med det lige nu. Sådan der. Det var meget, meget lidt. Har jeg ikke, jeg har dem her med. Og så skal jeg også lige have lyst op, sådan så at vi kan løbe rundt heroppe og se noget. Så det er planen. Og der spawner ikke så meget lige nu faktisk. Men hvis man løber ovenpå, så spawner der ret meget. Men man kan få det til at spawne endnu mere ved at slappe det hele af. Så det skal vi også have gjort. Så det jeg gør nu, fordi nu har vi snakket ret meget herover. Det jeg gør nu, det er at vi løber over til spawn. Fordi at der har Jens sagt, der er rigtig, rigtig mange slaps. Så ja, vi løber lige hurtigt derover, så tænker jeg også, at vi tager nogle kister, nogle kister med herover, nogle ender chests måske. Og så kan vi få slappet af. Det kan godt være, siger jeg. Jeg ved det ikke. Men det kan godt være, at vi laver en timelapse af, at vi slapper lidt af det af. Ikke det hele, men måske lidt af det. Og nu har vi jo masser med, så vi kan godt løbe. Det går lidt hurtigere at køre i minecart. Så ja. Vi skal lige over i spawn, og så skal vi hente nogle af de her slaps her, og så vender vi straks tilbage. Tada! Vi er kommet lidt videre. I kan måske ikke se det lige nu, men når vi løber rundt og kigger, så kan I måske godt se det. I kan se allerede her, vi har slappet meget af, og når jeg siger vi, så mener jeg mig, og jeg mener Emil Trier, og jeg mener Mikkel Trier, fordi Emil og Mikkel, de er joinet vores projekt. Ja, ja. Så de er sådan lidt med, og vi overvejer lidt at slappe det helt af. Og vi skal så have lavet en helt stor platform, og på den platform, så kan vi så løbe rundt og slagte lidt en gang imellem. De ting, vi får ud af det, dem lægger vi så ind i en kiste. Og så en gang, når vi får tid eller sådan noget, så kan vi alle sammen, altså alle tre, så kan vi nakke nogle withers og sådan. Og så får vi rigtig, rigtig mange af de her netherstars. Og så kan vi lave en netherstar shop i spawn sammen og tjene masser af diamonds alle sammen. Det er i hvert fald planen. Så de er med i projektet, og det er rigtig, rigtig dejligt. De har hjulpet rigtig, rigtig meget med at slappe det hele af. Og de her pigments, de er sure på mig. Det er derfor, jeg står heroppe. Både sådan så, at vi kan se, hvad vi laver, men også sådan så, at vi ikke bliver nakket. Og en mærkelig ting, som vi har fundet ud af, mens vi har gået her og arbejdet, det er simpelthen, at de her pigments, de kan ikke hoppe over det her, som I kan se her. Se, de kan ikke hoppe op. Det ligger bare ikke i deres AI, at de hopper op her. Det er vildt mærkeligt. Ja. Det er vildt mærkeligt. Så det kan de ikke. Men ja, vi har fået slappet af. Ikke særlig meget, vi har fået slappet af dertil. Omkring. Og så har vi lidt op omkring den her bakke. Lidt nedad. Det er lidt svært at vise det hele, men vi har slappet lidt af derovre. Og der er en efter mig. Goddammit. Væk med dig. Væk med dig. Der spawner rigtig, rigtig mange blazes her. Kan de ikke lige gå sin vej? Gå væk med jer. Kommer der... Oh god. Se, det er det her, jeg siger. Det her, det er, hvad vi skal sådan... Det er, hvad vi har at arbejde med, når vi skal... Wow. Når vi skal lave det her projekt her. Men ja, vi har også fået slappet af hernede. Væk med dig. Oh god. Hernede der har vi sat en masse slaps. Hele det her lag er næsten færdigt. Som I kan se, vi mangler dog lige det der. Og derover lidt. Og sådan lidt rundt omkring.
Men alt det her, det er færdigt. Jeg tror også, vi er gået lidt herover af. Ja, en lille smule. Men der er rigtig meget. Heldigvis er der masser af lava, så der er ikke så meget, der skal slappes af her. Bortset fra heroppe, hvor man måske kan fjerne lidt af det hele. Så ja, jeg så lige to wither skulls, der stod, eller ikke wither skulls, jeg så lige to wither skeletter. Så vi tager vores looting svær ned på nummer 2. Så vil vi lige bytte om på dem, og så... Ja. Kan vi ikke lige få dem her væk først? Væk med jer. Ej, wow. Sådan der. Okay, så hvis vi lige... Hvis vi bruger den her, så går det vel ikke galt, vel? Ja, hvis vi bruger den der. Ej, det var for... Dammit. Hvad kan vi så gøre? Kan man lige... Nej, jo, vi er inde i blokken. Okay. Okay. Det er ikke verdens undergang. Haha. Er vi klar til at lige få et hoved her? Lol, vi fik faktisk et hoved. GG. Nå, for satan. Wither skeleton hat. Easy. Nå. Ej, det var da pudsigt. Lige når vi får det på optagelse. Det er da hyggeligt nok. Ja, det her det fandt mig en mil tidligere. Det her, det er gravel. Til jer, der ikke kan se det. Og væk med dig. Også dig. Der er den. Det her, det er gravel. Og det flyver. Så det er... I kan også høre, det er gravel. I kan måske ikke se det på min texture pack. Det er faktisk en ny texture pack, som jeg begyndte at spille med. Den hedder... hvad hedder den egentlig? Det er faktisk min egen lidt, som I kan se her. Tyrex SMP pack. 1,8 taget fra Traditional Beauty 64X. Og det er så den her. Den har jeg taget lidt fra. Og så har jeg taget lidt fra en random PvP pack jeg fandt. Sådan så at ja, der er altså noget. De her svær, dem har jeg fået fra Mathias PvP pack. Og jeg har også Boon. Altså ja, Boon, når man trækker den tilbage fra hans pack. Og så har jeg Lowfire. Det er også fra en eller anden pack. Jeg tror ikke, det var Mathias, men jeg kan ikke helt huske det. Men der er i hvert fald taget for en masse forskellige packs, og den er ikke til download endnu. Jeg ved ikke, om den kommer til download. Hvis I vil have den til download, så skriv den ned i kommentaren, så skal jeg overveje det. Hvis I virkelig godt kan lide den. Jeg kan i hvert fald godt lide den. Så ja. Det er jo dejligt. Det er både en PvP-pack og en SMP-pack. Jeg bruger den dog til SMP. PvP, det er det der med lowfire, og sværne, de har fået en anden tekstur og sådan noget. Men ja, jeg ved ikke, om I vil have den til download. Skriv, hvis I vil. Så ja, vi skal have slappet mere af. Og ja, hvad skal vi ellers? Vi skal vel have udvidet platformen. Fjernet noget af det her, for eksempel. Den der store platform heroppe, den skal væk, sådan så der ikke spawner noget deroppe. Ja, der er meget arbejde, og vi skal bare i gang. Så vi ses lidt senere i videoen. Er vi ready til at se resultatet? Eller ikke resultatet, men vi er kommet lidt længere. Og jeg vil gerne vise, hvor langt vi er kommet. Og ja, lad os prøve at løbe derned. Tada! Det her har jeg fået lavet. Det er lidt mere, og det gør så, at der ikke kommer zombie pigments ned i hovedet på os hele tiden. Så det er jo dejligt. Og så har jeg også fået lavet lidt herover. Nu skal vi lige prøve at løbe over. Jeg skal lige hurtigt lægge nogle af mine ting herind. Jeg ved, havde jeg ikke et gabble? Jo, her, not gabble havde det. Og gæt hvad vi skal, inden den her episode er omme. Hohoho, 3 wither skulls. Så vi skal nakke en wither. Og det har jeg glædet mig lidt til. Vi har nogle af dem der med. Dem kan vi godt lægge derind. Og ja, så må vi hellere lige vise det. Som I kan se hernede, der har jeg fået lavet lidt hele vejen rundt her. Jeg kan lige starte med at løbe herover. Der er faktisk ikke så mange, som jeg havde troet lige nu. Ja. Men jeg har i hvert fald fået slappet af hernede. Og så kan jeg se lidt hernede under. Jeg ved, kan vi ikke lige prøve at løbe derovre egentlig? Kan man ikke gøre sådan her? Jo, så kan I se, hvor meget vi har lavet her. Eller hvor meget jeg har lavet. I hvert fald lige det her, det har jeg lavet. Så alt det her, der er kommet slaps ovenpå. Og
Der er også en anden ting, som der er lidt vigtig, som vi får gjort. Og det er nemlig det her hul her. Og lige den her kant. Okay, er der bare sådan... man kan komme ind her. Det skal måske også lige slappes af egentlig. Nå, men det her, det skal i hvert fald have slaps på. Og så det her. Så det er i hvert fald, hvad jeg har fået lavet siden sidst. Her der løber jeg tør for slaps, så jeg skubber hen nogle nye, og så der fik jeg en Steam besked. Men vi skal til, og han nakkede en Wither, så wow. Okay, jeg tror lige, jeg klipper, fordi jeg skal nemlig også have skaffet noget Soul Sand. Så må jeg lige se, hvad fanden det her der er på Steam, og så må jeg lige lukke mit Steam. Hvordan kommer jeg op her? Åh, god, det finder jeg ud af. Vi ses lige om lidt. De er ikke sure på mig mere. Sikke en overraskelse. Nej, hvor er jeg glad nu. Woohoo. Okay, inden vi lige laver den her wither-tingling, så tror jeg, at vi måske har brug for noget nyt gear. Fordi det er det ved at være dødt. Så vi laver lige hurtigt noget nyt. En hjelm er i hvert fald ret nødvendigt. Hvad ellers nødvendigt? Chestplate kan godt holde, så det kan alt det andet nok også. Så hjelm, det er egentlig, hvad vi lige mangler. Boom. Så kan vi altid smide den der oveni. Og så tænker jeg, at vi smider det der ind. Hvad har vi ellers ikke brug for? Lootingsvær? Nej, tak. Den der skal vi nok heller ikke bruge. Den her skal vi nok heller ikke bruge. Buen, den er ret vigtig. Mad, enderpearls og gabble. Hvad med noget fire resistance? Måske noget strength. Det kan vi også godt bruge. Jeg smider lige det sidste mad ned. Sådan der. Er det nok? Så tager vi lige noget af det her. Og så er vi vist good to go. Så men det kan være, at vi havde noget herinde egentlig. Ja, vi har lidt her. Wow. Sådan der. 4 styks. Og så tror jeg, at vi finder det sted, hvor den her wither, den skal spawnes. Så jeg tænker, at heroppe ved bedrock lag, det er et passende sted at smide sådan en her wither her. Jeg har gravet mig lidt væk fra alting. Tunnelen, den er helt dernede, så jeg håber ikke, eller ikke tunnel. Nedergangen, den er helt dernede, og det er sådan ret langt væk. Det er tæt på, det er ikke over ved Juice Portal, men det er tæt på, eller det er på vej over mod Juice Portal. Så ja, det her, det må vel være et passende sted. Så vi smider det her på her. Bum bum, og der er rigtig mange inden. Og jeg ved, at man kan høre det overalt. Så vi laver lige sådan en her. Boys! Skru helt op for jeres sounds. Gør jer klar til at blive forbløffede. Let's go! Sådan der. Vandet. Vi skal lige have den her. Oh god. Hatcha. Hatcha. Vi kan godt få den. Kom så. Kom nu. Ja. Det er hårdt. Okay, den er faktisk lige ved at være død allerede. Vi fik ned af sådan. I did it. Yes. Oh god. Ej, vi er slet ikke tæt på at dø. Holy moly, det var faktisk ret nemt. Nå. Mathias spiller ikke. Haha, håber du dør. Hårdt og brutalt. Og blidt. Ja, okay. Wither i 10 sekunder endnu. Overlever vi det? Ja, vi overlever. Okay. Så GG. Det var da en fin kamp. Det gik lidt hurtigt. Og det var meget intenst. Eller noget. Men vi fik da en Wither Nugget. Og nu har vi 3 Nether Stars. Altså, vi har 2 beacons. Og nu har vi 1 Nether Star mere. Så vi kan lave en beacon mere. Og ja, alt det her med beacons og sådan noget. Det er gået meget op ad bakken, må jeg sige. Efter jeg begyndte at arbejde herover på den her Wither Farm her. Så det gør det jo meget, meget nemmere. Og
Ja. Nu skal vi lige hurtigt have blokket det her til igen, tænker jeg. Så vi gør lige sådan her. Bum. Så er der ikke nogen, der ved, at vi har været heroppe. Hvem er der, de ser min video? Det gør de sikkert. Nogle af dem må da se min video, hvis jeg er heldig. Nå, sådan der. Sådan der. Så fik vi også sådan en netherstar, og jeg kan godt lide at ordne min inventory. Skal vi lige holde den op? Uhey! Netherstar! Man kan ikke se den, hvis man gør sådan her. Hvad hvis man gør sådan? Jo. Så skal vi bare lige sige F1. Og sådan der. Uhey! Netherstar! Og ja. Det var da dejligt. Så nu løber vi lige hurtigt tilbage, tænker jeg. Vi skal have lavet en beacon mere. Og jeg ved ikke, hvor den skal være henne. Jeg havde lidt plan om, eller en plan om, at jeg gerne ville have en beacon herinde i Nether, mens jeg arbejdede, men ja, jeg havde bygget en hel pyramide herinde, en af de største, man kunne, og så da jeg skulle sætte den, så kunne jeg ikke forstå, hvorfor den ikke virkede, så ja. I må meget undskylde, at der lige var et lidt mærkeligt cut i videoen. Det var fordi, at jeg lige skulle hjælpe min lille søster med noget. Med hendes Twitch-profil-tænkning, som ikke rigtig virkede. Så hun kunne ikke rigtig logge ind. Så det skulle jeg lige hurtigt hjælpe med. Men i hvert fald, så er vi over i basen lige nu. Og det er kun 5, vi skal bruge, ikke? 1, 2, 3, 4, 5. Bum. Og så crafter vi lige hurtigt en beacon. Vi kan se på tab, der står 1 for mit navn. Og i Kasper, han har 3. Nå. Så laver vi lige en her. Og det er sådan her, man crafter en beacon til jer, der ikke ved det. Beacon, bum. Nu har vi 2. Så ja, det er egentlig det, som vi tæller, hvis der er mange, der har undret jer over det, hvad det er, vi tæller her i tabbaren. Så er det simpelthen, så er det, hvor mange beacons, man har craftet. Ja, beacon, den her kan vi lige smide herind. Der er ikke plads derind. Og så undrer jeg måske over, hvad det her, det kan være. Og det er egentlig et godt spørgsmål. Jeg har dem i begge sider, i stedet for min ender chest, som jeg havde haft før. Så nu har vi kun ender chest herude, og herude, og herude. Så ja, hvad må det her det kan være? Og jeg ved ikke, om jeg burde vise det, eller om jeg burde sådan fortælle det. Jeg kan lige vise det først, hvordan det virker. Vi kan bare bruge det her. Det er egentlig en skraldespand. Så måden den virker på, det er, at hvis man træder på den her, så bliver den her låst her. Og så kan man smide ting ind. Sådan der, måske 3 stacks netherrack. Lad os tage en, fordi at, ja, jeg gider ikke smide så meget væk. Men selv når man går ud, Så ryger det altså ikke ned i de her hoppers her. Det er først, når man træder væk fra den, at den begynder at skyde ud. Og I kan måske høre det. Måske kan I ikke. Det regner jeg med, I kan. Men ja, så skyder den ud. Og man kan se, så mister den her. Lige så når man træder på den igen, så stopper den igen. Og så kan man tage det, hvis man gerne vil have det. Man kan også lige tage den ene, som ligger hernede. Så ja, det er sådan, den virker. Og nu skal I se herude bagved. Så kan I se, hvordan den virker her. Det der sker her, det er, at de her hoppers her, de skubber tingene ind i den her dropper her. Og den her, den detekter det så. Og dermed, nu samler jeg det op, fordi jeg står her tæt på. Den her, den detekter det så. Og den giver så signal til den her, som så giver signal herud. Og den går så ind i her igen, blandt andet. Sådan så, at den kører i et loop. Og bliver ved med at skyde, hvis der bare er én ting herinde. Når der ikke er flere ting, så stopper den selvfølgelig. Og den skyder sådan hele tiden. Så hver gang der er en ting derinde i, så giver den her et signal, og det kører så videre herud og over til den igen, sådan så at den skyder det ud igen. Så hvis der kommer noget derind, så begynder den at bum bum bum, så ryger det alt sammen ud, og det ryger simpelthen ned i en kaktus her. Så det er en skraldespand til jer, der ikke har gættet det endnu. Så ja, det har jeg fået bygget, og den er i begge sider, både der og herover. Så det er simpelthen det, som jeg har fået bygget. Jeg smider lige hurtigt det her netherrack herind. Bum. Og jeg tænker, skal vi løbe tilbage til... Jeg tror lige hurtigt, vi løber tilbage til det her tingning over i nether. Så vi smutter lige hurtigt et smut derover. Yes. Så er vi tilbage ved farmen. Skal vi lige se, om der er spawnet nogen? Hvad var det? Oj, den er deroppe. Vi kan se den. Og hatcha! Nej, vi ramte ikke.
Yay, vi ramte det. Wup, wup. Jeg smider lige hurtigt nogle af de her ting ind. Oj, der er mange blazes. Gå med jer. God, det larmer for mig. Det larmer rigtig, rigtig meget for mig. Så... ja, vi smider lige hurtigt det her ind, for det fik vi at køre herover. Jeg håber virkelig, der er nogle Wither Skeletons. Jeg kan ikke se nogen. Det er nok også, fordi vi ikke har slappet fuldstændig af endnu. Ellers er vi bare uheldige. Der plejer at være ret mange. Men jeg har en tendens til at løbe rundt og nakke dem. Det er en meget mærkelig tendens, fordi det vil man jo slet ikke gøre i virkeligheden. Slet ikke. Hvad er det der? Nå, det var ikke noget. Okay. Okay. Der er slet ikke nogen. Nå, det er da mærkeligt. Hver gang jeg løber herover, så ser jeg altid nogle stykker. Men det kan godt være, at der er spawnet så mange blazer, at der simpelthen ikke er plads til withers. Det kan da sagtens være. Jeg synes bare, det er mærkeligt. Jeg synes, det er rigtig mærkeligt. En wither måske? Bare en lille bitte wither. Oh god. Ikke skyd. Nej, der er simpelthen ikke nogen. Nå, men så må vi vente til et andet tidspunkt. Oh god. Vi må vente. Strafe, strafe. Ja, ja. Men så tror jeg, at jeg vil takke af for den her video. Den har været en lille smule længere, end hvad de plejer at være. Tror jeg. Jeg tror, at den har været lidt lang tid. Men sådan er det jo. Jeg håber, at I har nydt den anyways. Og at I vil smide et like, hvis I godt kunne lide den. Jeg kunne i hvert fald meget godt lide at optage den her episode. Og ja, vi skal da til at bringe noget Cassiopeia på kanalen igen. Det har været lidt standby, mens jeg har haft det her prison. Og mens der har været Cassiopeia i USA. Hatcha. Nå, mens vi har haft Cassiopeia i USA. Så ja, den har været lidt på standby. Men nu skal vi i gang igen. Så giv den et like, hvis I godt kunne lide den. Jeg håber, at I kunne lide den. Så håber jeg, at vi ses i min næste video. Hej hej.